Dårligt indslag, mand. Hvad var det, der skete i det første opgør? Hvad var det, der skete? Hør nu her. Et dumt boldtab. En dybdebold. Skot tilbage i banen. Står den 2-0. Behøver ikke at være sværere. Hvad så med cutbacks? Tror du i virkeligheden, at cutbacks er nøglen? Tror du, det er det, der er forskellen på de to hold? Det tror jeg ikke, det er. Jeg tror sådan, det er forskellen på farten i spillet. Ja. Tak skal du have. Er det et mål, som man ligesom skal koste 1 milliard for at kunne score, eller er det måske også et mål, som du kan score? Jeg vil ikke sige 1 milliard for det. Okay. Det vil ikke... Jeg tror, at mange af os også bare kunne gøre det. Ja, tak skal du have for interviewet. Ja, selv tak.